Wow, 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 wow. Der er folkekunstturné igen i januar. Ja! I januar 2016 tager Folkekunst igen på turné. Og I kan være med til at bestemme, hvor vi skal spille hen mandag den 11. januar. Så hvis I har en idé til, hvor det kunne være, så skriver I bare en kommentar. Og så læser vi alle jeres kommentarer, og så beslutter vi, hvor vi skal være. Og det bliver en sand fest. Gør det ikke det? Jo. Ja. Ses!